Det var så første klip. Der er et koldt filter. Ingen glæde. Ikke noget specielt. Jeg bliver utryg. Ja. Næste klip. Barnet er i sin robåd med sin far. Han ser død ud. Vandet symboliserer, at familien er ude, hvor de ikke kan bunde. Her kan vi altså fornemme, at drengen er kørt ned, og han enten er død eller bevidstløs. Vi befinder os i et totalt billede med forgrund, mellemgrund og baggrund, og en high-key belysning. Vi fornemmer, at det er et flashback. En flashback fra drengen af, efter han er blevet kørt ned, hvor han ligger der. Det er en, der er død, og er træt af det hele. Der var der lige en halvtotal på 0,34. Ja. Og her havde vi en flot med forgrund, mellemgrund og baggrund igen. Stadigvæk med en high-key belysning. Faren ligger stille i båden, selvom at drengen rykker hånden ud af båden, hvor de fleste fædre eller andre ligesom vil holde lidt øje med den der barn der. Det kunne godt være lidt et symbol på opgivelse og afmagt. Da drengen han rækker hånden ud efter vandet, kommer der en panorering, fordi at vi følger ham og hans hånd hen til vandet og tilbage igen. Ja. Og der har de ligesom byttet plads, hvorhen før at faren var i forgrunden, og drengen var i mellemgrund, og vandet i baggrund. Og der byttede vi så sådan, at drengen var i forgrund, faren i mellemgrund, og vandet i baggrund. Så alt efter hvor instruktionen her, vi skal være fokuseret, sætter han personen i mellemgrund, så vi fokuserer på ham. Ja. Sådan. Og det var så her, jeg havde til. Og i det her korte afsnit her, som hedder fra 0410 til 5, har vi reallyd, og der bliver spillet meget med forgrunden og baggrunden og mellemgrund, fordi vi skal have fokus på det, som instruktøren gerne vil have, vi har fokus på. Det hele bliver filmet med normal vinkel og med lodrette linjer, så altså vi forholder os roligt, og der er ikke nogen skrålinjer, som gør os rolige. Vi har noget, en halvtotal på et tidspunkt, og en næsten total på faren. Men ellers så er det bare helt normalt. Det hele det er meget hvidt og lyst, som symboliserer overgivelse, fred, velsignelse, godhed osv. Og lyset er jo en high-key belysning af naturligt lys. Hvis vi lige går tilbage til 0437, så ser vi lige om lidt et match cut. Ja. Og igen der. Rigtig smukt. Temaet er sorg, familie, død og ulykke. Og præmissen for den her kortfilm kunne være, at man ikke skal køre for hurtigt, og man skal passe på, og ikke mindst holde øje med sine børn. That was all.
Yes, her ser vi et filter, som er koldt, så der er en glæde, og vi fornemmer lidt utryghed, fordi det hele er så koldt og kynisk. Ja. Barnet befinder sig i en robåd med sin far. Vandet rundt omkring dem symboliserer, at familien måske kunne være ude, hvor de ikke kan bunde. Så vi kan altså fornemme, at drengen er kørt ned, ud fra at det hele er lidt koldt, og det hele virker meget trist. Og de snakker ikke sammen, og der sker ikke så meget. Så altså drengen, han er jo enten død eller bevidstløs her, når han får det flashback, nemlig vi ser her drengens flashback, hvor han ligger og ser kold ud og ligner en, der er lidt død og lidt træt af det hele. Der var en halvtotal på 0,34, som vi lige kan gå tilbage og kigge på. Den er lige her. Der. Det er en fin halvtotal, der skærer pænt hen over her. Og så har vi en forgrund herover og en mellemgrund og en baggrund. Og hvis vi lige går videre igen. Så ligger drengen og faren helt stille i båden. Selvom at drengen han rækker hånden rimelig langt ned for at få fat i det vand der, hvor at andre fædre eller personer måske vil være lidt ops på, hvis drengen nu skulle falde ned i det vand der. Og det kunne godt være lidt symbol på at farens opgivelse og afmagt, altså i forhold til at drengen jo stadigvæk er kørt ned og stadigvæk ligger ude på vejen, som vi så før. Men det er jo bare et flashback. Ja. Og sådan der. Så vi der, drengen han fik fat i det vand der, hvor der var en panorering fra at han tager vandet i hovedet her, og til han går tilbage her. Bum. Og så er vi tilbage til den her forgrund, mellemgrund og baggrund, som sætter drengen i et fokus, hvor vi har ham i fokus og kun ser ham, hans udtryk. Og her byttede den så, hvor drengen er i forgrunden, faren er i mellemgrunden og vandet i baggrunden, så det er altså faren, vi har fokus på. Og det er en halv total, næsten en total igen. Næsten. Sådan en halv total. Ja, og så er vi tilbage, hvor vi startede i klippet. På en forgrund her, mellemgrund her, og en forgrund, en mellemgrund og en baggrund. Ja. Sådan der. Ja. Og så gennem hele klippet her har vi en reel lyd. Og der bliver spillet meget på det med forgrund og baggrund og mellemgrund, for at vi ligesom skal få fokus, hvor instruktøren gerne vil have, at vi har fokus. Det hele bliver filmet med en normal vinkel. Altså der er ikke nogen frøperspektiv, der er ikke nogen fugleperspektiv eller noget. Og der er lodrette linjer igennem det hele. Altså drengen ligger her, faren ligger her. Faren har lidt nogle skæve vinkler her på ham, som giver lidt uro over ham. Men drengen han ligger bare straight up her ud med båden her. Der er ikke rigtig noget. Og hans arm her ligger sammen med, hvor båden den kører rundt. Det hele er meget hvidt, som symboliserer overgivelse og fred og velsignelse og godhed osv. Så det giver også lidt ro i billedet. Det hele er med et naturligt lys, et high-key belysning,
som kommer heroppe fra og rammer ned på dem overfra, som vi også skal se her. Yes. Og på 4 minutter og 37 sekunder inde, smutter vi lige tilbage og kigger på her. Der har vi nemlig et match cut. Slår bare lige inden har vi et match cut. Lige her. Her rækker hånden rækker ud, og der klipper han. Fordi det er det her, vi vil have se. Så match cut er altså på grund af vores interesse. Så bliver der klippet. Det bliver filmet med håndholdt kamera, undtagen når vi er ude i den her total, som det her jo er, fordi vi ser det hele. Men ellers bliver det filmet med håndholdt kamera, når vi ligesom nærmest befinder os på båden, som giver lidt en følelse af, at vi også er der, og at vi er med dem. Ja. Temaet er sorg, familie, død og ulykke, og præmissen er, at man skal køre forsigtigt og ikke for hurtigt, og man skal passe på, og man skal holde øje med børnene, altså fra forældrenes side af, at de skal huske at holde øje med deres børn, så de ikke bare toger rundt. Yes. Det var det.